Hej, mit navn er Hans, og velkommen. Jeg vil i dag prøve at forklare jer lidt om, hvad spin er, hvad det gør. Fordi spin, det er en kvantemekanisk egenskab, som vi ikke har en fuldstændig groundbreaking forklaring på, hvad det egentlig er. Vi kan forklare det rigtig præcist, og hvad det gør, og dets effekter. Men sådan jeg vil gøre det på, jeg vil starte med at bruge magnetisme, som en måde at indføre en klassisk model for spin, så alle kan følge med. Og derefter føre over og fortælle, hvordan spin opfører sig i kvantemekanik. Og så slutte af med at bryde den klassiske model sammen. Godt. Lad os starte. Når vi første gang lærer om magnetisme i gymnasiet, så lærer vi, at når der kører en strøm, så bliver der dannet et magnetfelt, der bevæger sig rundt om den her bevægede ladning. Så B-feltet peger ud af tavlen herop og ind i tavlen her. Og ladninger, der bevæger sig gennem det her felt, de bliver påvirket med den magnetiske kraft. Hvor Q er ladningen, V er ladningens hastighed, og B er det magnetiske felt. Og det her, det giver god mening for elektromagneter. Men hvad så med stangmagneter? Hvordan kan det her have nogen som helst sammenhæng med det, vi lige har set der? Der er ikke nogen ladninger i bevægelse, så vidt vi kan se. Eller er der? Svaret på det er selvfølgelig i partikelspin. Og hvad er det? Jo, vores magnetiske materiale er jo selvfølgelig lavet af ufattelig mange atomer. Og de atomer, de er jo lavet af en positiv kerne og negative elektroner. Så nu vil jeg opstille en model for partikelspin. Hvis vi nu forestiller os, at elektronen, den er en negativt ladet kugle. Så ladningen sidder på den her kugle på en eller anden måde. Måske inde i den, eller ude på skallen. Og den så snurrer rundt samtidig. Så nu vil jeg påstå, at elektronen snurrer rundt. Så må al den her ladning, der sidder på kuglen, have en strøm, der kører i en rundkreds, eller et loop. Og hvad det betyder for magnetfeltet, at strøm kører i et loop, der kan I tænke, at hvis vi forestiller os den der lige strøm, hvor magnetfeltet kørt rundt om, hvis vi samler den i et loop, så kunne vi godt forestille os, at feltet nu vil være sådan en donutform. Og der ved vi jo fra folkeskolen, at feltet fra en stangmagnet, det har netop sådan en donutform. Så derfor alt vi kræver nu, for at vores materiale er magnetisk, det er, at der er en overflod af elektroner, der snurrer i samme retning. Så deres dipolmoment kalder vi det. Når et felt har et dipolmoment, så har det en nord- og en sydpol, og det får vi hver gang vi har en strøm, der kører i et loop. Så alt vi krævede, det var, at der er flere af dem, der peger i samme retning. Fordi så får vi et samlet dipolmoment for vores magnetiske materiale. Godt. Hvad der er vigtigt her, det var, at det jeg kalder spin, det er, at den snurrer rundt om sig selv. At partiklen snurrer rundt om sig selv, må betyde, at den har et impulsmoment. Jeg vil nu give et lynkursus i ikke-relativistisk kvantemekanik. I kvantemekanik der beskæftiger vi os med kvantesystemer, som kunne være en elektron eller et helt atom. Og de kvantesystemer de kan opnå forskellige diskrete tilstande, når vi kigger på dem. Og hvad jeg mener med det, det er, at hvis vi forestiller os strengen på et strenginstrument som et kvantesystem, så kan vi sige, at det snoder vil være dets tilstande. Vi ved, at det snoder, det afhænger af strengens længde, hvor meget vi har strammet den. Og det er ligesom, at elektronens mulige tilstande afhænger af dets potentiale, altså dets omgivelser. Så nu er vores streng et kvantsystem, og dets mulige frekvenser, det kan tage, altså dets noder, det er så dets mulige tilstande, og det kan ikke tage andre, medmindre omgivelserne ændrer sig. Jeg vil nu bruge Newtons vugge til at illustrere et kvantsystem. Det har grundtilstanden, tilstand 1, en kugle, der svinger. Den har den laveste energi af dets mulige tilstand. Så er det 2 kugler, der svinger, og så har den 3 kugler, der svinger. Tilstand 1, 2 og 3. Når vi ikke kigger på det her kvantsystem, så kan det være i en superposition af alle 3 tilstande. Og det vil jeg så sige, at nu er det i en superposition af de 3 tilstande, med en 1/4 chance for at få tilstand 1, en 1/4 chance for at få tilstand 2, og 50% chance for at få tilstand 3. Og hvordan det skal fortolkes rigtigt, det vil sige, at hvis vi havde 1 million af de her Newtons vugger i samme superposition, som jeg lige nævnte, og vi målte dem alle sammen, så var det de
målinger, vi fik, der svarer til de sandsynligheder. Og hvordan beskriver vi det matematisk? Så matematisk set, der beskriver vi vores kvantesystem med en bølgefunktion, der giver de mulige tilstande. Og vi beskriver den i en ket. Hver gang vi har en tilstand, sætter vi det i en ket, og den ser sådan ud. Så vores kvantesystem C Så den er bygget op af en lineær kombination af de mulige tilstande. Tilstand 1, 2 og 3 for vores Newtons våben. Koefficienten foran hver tilstand giver sandsynligheden for, at vi opnår den tilstand, når vi måler på vores kvantesystem. Men det er kun, hvis vi tager absolut kvadratet af det. For eksempel så absolut kvadratet er en halv. Selvfølgelig en fjerdedel som forventet. Og absolut kvadratet er 1 over kvadratet 2. Er jo en halv. Så der får vi vores sandsynligheder. Og det forventes selvfølgelig, at absolut kvadratet af hver de her tilstanden summeret sammen skal give 1 for 100% selvfølgelig. Godt. Så hvordan finder vi de her mulige tilstande for et kvantesystem? Jo, vi skriver Schrödingers ligning op. Godt. Hvad der er vigtigt ved at se ved den her ligning, det er, at den afhænger af potentialet. Så det, der var fedt, når den her ligning kom frem, det var, at vi kunne løse hydrogenatomet eksakt. Vi indsatte Coulomb-potentialet, altså den elektriske tiltrækning mellem elektronen og kernen. Det indsatte vi som potentialet, og så løste vi den her ligning. Da vi gjorde det, der kunne vi jo så finde alle de mulige tilstande, som elektronen i hydrogenatomet kunne tage. Der står NLM her. Det er kvantetal, der beskriver, hvilken tilstand det er. Og hvis I gerne vil have en fornemmelse af, hvad det er, så kan I sige, at M siger noget om energien, der er i den her elektron. L siger noget om de mulige baner, den kan tage, og impulsmomenter, den kan tage rundt om kernen, og M siger, hvad for en af de mulige, den tager. Så hver af kombinationen af det her giver altså en tilstand. Og da man gjorde det her, så kunne vi finde alle de energier, der var mulige for elektronen, og alle de mulige bølgelængder, den kunne tage via spring mellem de her tilstande. Og så fandt vi det samme spektrum, som vi havde eksperimentelt for hydrogenatomet. Der manglede dog en ret vigtig en. 21 cm bølgen. En foton bølgelængde 21 cm, som der var ret vigtig for astronomien. Hvor den kommer fra? Det kommer fra spin. Jeg vil nu beskrive elektronens spin. Og jeg tager elektronen, fordi at den har det enkleste spin, vi kan beskrive. Den har spin en halv, kalder vi det. Og kan man forstå spin en halv, så kan man generalisere det til andre spin. Godt. At den har spin en halv vil sige, at den har 2 kvantetilstande. Spin-kvantetilstanden siger noget om, hvilket impulsmoment de har. Elektronen har 2. Den har plus h bar over halve eller minus h bar over halve. Så det vil sige, langs en akse kan den enten få et positivt eller et negativt spin. Vi kan kalde dem spin op og ned. Så jeg har nu vores elektron, og jeg tager en måling af den spin langs z-aksen op, altså og ned. Og vi får, at den har spin op. Godt. Jeg kunne vælge at tage en måling igen. Jeg får stadig spin op, fordi den er ikke en superposition her. Men jeg kan så vælge nu at måle langs y-aksen og tage en måling. Og så får vi spin positiv y, hvis det er positiv y. Og hvis jeg så vil måle på z-aksen igen, så er den nu i en superposition. Z-aksens spin blev sat i en superposition det øjeblik, jeg målte langs en anden akse. Jeg kan ikke kende impulsmomentet for 2 forskellige akser på samme tid.
Og det er præcis det samme, vi har med Heisenbergs usikkerhedsprincip langs med position og impuls. De to operatorer for den måling, de kommuterer ikke, plejer vi at sige. Og det er præcis den samme ligning, der giver de to usikkerhedsrelationer. Så vi kan ikke kende det på samme tid. Så hvad jeg sagde før, det var, hvis vores spinbølgefunktion, som vi kalder chi her, den har vi målt til at være op på z-aksen, så fører det automatisk over til en superposition af de andre akser, som for det her tilfælde med x-aksen vil have positive koefficienter med 1 over kvadrat og 2. Godt. Og som I kan se, så bruger jeg samme notation, som jeg brugte i de andre kvantsystemer. Og det hænger også sammen, fordi at jeg vil til sidst, så den her chi kommer ind i billedet, ved at vi bare ganger den på vores bølgefunktion. Sådan her. For at få den endelige tilstand. Okay, jeg talte før om, at elektronen havde spin en halv. Og hvad vil det sige? Jo, det er lige en halv. De forskellige tilstande, som en partikel kan tage i spin, de betegnes med m. Og m kan tage værdierne s, s minus 1, s minus 2, helt hen til minus s. Så der kan vi se, at når vi har spin en halv, så har vi de to værdier, en halv og minus en halv, for m. Og impulsmomentet for hvert spin er bare givet ved at gange på bar på. Så nu kan vi se, at når vi hører om en partikel, der har spin 3 eller spin 2, så ved vi, at det siger noget om, hvor mange forskellige spintilstande det kan tage. Altså, hvor mange forskellige impulsmomenter kan det have, hvis vi holder fast i vores klassiske model. Og husk, at de har alle sammen enten positive eller negative. I den idé, at det er stadig langs samme akse. Det jeg sagde før om akserne, det gælder stadigvæk. Så det betyder bare, om de er alle de her tilstande, det er hvor hurtigt snor den rundt op, eller hvor hurtigt snor den rundt ned. Godt. I kan nemt slå de forskellige spin op på nettet, men hvis I ikke gider, så nogle af de mest kendte partikler har jeg her spin på. Med elektronen en halv, som I ved. Protonen er også en halv, og neutronen. Fotonen har spin 1, og Higgsen har 0. Så der kan I jo så selv tænke til, hvad for nogle tilstande har de. Men spin er jo, det er jo impulsmoment vektor. Og det er baneimpulsmomentet også. Så de kan koble de to spin. Og det er det, der har noget at gøre med den manglende 21 cm linje. Når vi kobler to spin, så bliver det lidt mere kompliceret. Fordi at så vil vi få, at koblingen af spin vil give os en masse værdier af spin, som der også selv vil have en masse m-værdier. Og de mulige spin, det kan tage, vil være sådan. S er lige med S1 plus S2, S1 plus S2 minus 1, og så videre til S1 minus S2 absolut værdi. Godt. Nu er det jo så sådan, at det dejlige hydrogenatomet, det er, at i kvantemekanik, så er det nemt i forhold til alt andet i kvantemekanik. Fordi at i hydrogenatomet, der har vi en proton og en elektron. Og det er jo dem, vi vil koble sammen deres spin. Og de har begge to spin en halv. Så de mulige spin, vi får her, det er S lige med 1 og S lige med 0. Så vi har 3 tilstande i den her spin 1 tilstand, og 1 tilstand i spin 0 tilstand. Vi kalder den triplet og singletten. Og så er det sådan, at når vi kobler de her spin sammen og får de her ekstra tilstande, så ser vi, at i det her energispektrum, vi havde før, for hydrogen, så grundenergien her på minus 13,6, den deler sig i de her to tilstande, i triplet-tilstanden og singlet-tilstanden. Triplet-tilstanden og singlet-tilstanden. Så der er ikke lige stor energi i det her grundniveau. Og så er det, at der kan gå en overgang her. At den kan skifte tilstand. Og når den gør det,
Så energiforskellen her giver os den 21 cm linje. Og vi har altså fundet den manglende foton. Jeg har nu prøvet at give jer en klassisk model for, hvad spin er. Givet jer eksempler på, hvordan det kan forklare, hvad magnetisme er af materialer. Og vist, at det er nødvendigt at indføre spin for at få en atommodel, der virker ordentligt. Men den model om en kugle, der snurrer rundt, den dur ikke helt. Hvad vi tænker om elektronen nu, det er, at den er en strukturløs partikel, hvis masse kommer fra energien fanget i dens elektriske felt. Vi har en øvre grænse for, hvis den havde en radius, men vi ved i hvert fald, at den er mindre end det her. Og tog vi den værdi og prøvede at regne ud, hvor hurtigt den skulle snurre rundt for at give det impulsmoment, den skulle få, så ville vi få, at den skulle snurre rundt på yderskallen med en hastighed, der er flere 100 gange lysets hastighed, og det dur ikke. Partiklens impulsmoment er en kvantetilstand, den kan få. Og tænk på det som kvantemekanik. Der er så mange klassiske ting, der bryder sammen, når vi går ned ad kvanter. Og det her, det er en af dem. Vi ved faktisk ikke engang endnu, hvad spin er. Det er en af de ting, vi forventer kommer med The Grand Unified Theory. Strengteori taler lidt om, at spin det er noderne på de endimensionelle strenge, der giver partiklerne. Personligt så ved jeg ikke nok om strengteori til at kunne sige, hvad det betyder. Men ideen om en kugle, der snurrer rundt, den er rigtig, rigtig god til at kunne forklare atomer, magnetisme og rigtig mange andre ting. Men hvis du vil forklare spin, så dur den ikke godt nok. Jeg håber, I har lært noget. Tak herfra.